Tilbudssider er populære som aldrig før, også blandt de erhvervsdrivende på Fyn. Hjemmesiderne oplever en stigende interesse fra de fynske virksomheder. De laver tilbud gennem rabatsiderne, og det giver dem flere kunder og øget omsætning. Dagens første flade forhjul skal fikses. Cykelsmeden har travlt. Nå, der ryger sgu en ny slange i der. For at holde gang i hjulene og få flere cykler ind gennem døren, har Peter Christensen indgået et samarbejde med forskellige tilbudssider. Sidste gang solgte han over 200 værdibeviser til fynboernes flade cykler. Man kan få sig en god kundekreds og ligesom sætte gang i forretningen på den måde. De erhvervsdrivende laver tilbud til kunden gennem rabatsiderne, og prisen piftes til det halve. Hos Juels Café på Overgade synes man også, det er en god idé. Vi har fået rigtig mange kunder, som jeg ikke tror, vi havde fået, hvis ikke vi havde kørt det igennem dealer downtowns. Så der har været en omsætningsstigning. De to virksomheder er langt fra de eneste, der laver tilbud på hjemmesiderne. På Fyn er interessen størst i Odense, men også andre fynske butikker og restauranter har fået øjnene op for den gode reklame. TV2 Fyn har været i kontakt med 4 af de største tilbudssider. De oplever alle en stigende interesse fra de fynske forretninger. Vi kan blandt andet se, at vi får flere generelle forespørgsel på, hvad er det egentlig det her for et koncept, hvad det gør for mig som annoncør. Vi får også flere, der går direkte til os, de har lavet researchen i forvejen, og simpelthen spørger sig, kan vi få lov til at få et tilbud på, og hvor hurtigt kan det ske osv. Så på den måde så oplever vi også nogle, der simpelthen bare direkte kommer til, hvilket vi ikke på samme måde har set tidligere. Heine Jørgensen er ekspert i detailhandel. Han kan godt forstå, hvorfor de fynske forretninger er vilde med hjemmesiderne og de daglige tilbud. Det, der er fordelen med at lave sådan en deals her, det er, at der er jo ikke nogen dealhandel, før der i realiteten er en effekt. Og det vil sige, at du bruger det her til at tiltrække kunder. Du ved, at du kommer til at give noget rabat, men mod rabatten, så får du også en kundestrøm. Ja, hvis vi føler, at der er gæster nok, så kan man køre nogle flere tilbud gennem de her deal sites. Ja. Så det er sådan en god knap, man kan skrue på for at sikre sig, at der kommer trods alt lidt folk ind. Ja. Så godt. Netop den knap har cykelsmed Peter Christensen også tænkt sig at skrue på i fremtiden. Det har jeg helt sikkert tænkt mig at gøre. Fordi det giver virkelig et godt boost, og også at man kommer virkelig ud til den brede befolkning også, når man benytter sig af det.